Nu skal vi i gang med maven, og til de øvelser, der har vi udvalgt 4 styks. Og igen er der varierende sværhedsgrad. Jeanette vil vise de lette eller de nemmere øvelserne, og jeg vil vise de mere udfordrende. Den første af øvelserne, vi skal til, det er planken. Og vi tager dem igen, alle vores øvelser, med 30 sekunders arbejde og 30 sekunders pause gange 3. Så vi lægger os klar til planken, hvor Jeanette vil vise den første af den lette. Og jeg vil vise den mere udfordrende. Og vi starter om 3, 2, 1. Det er vigtigt, at vi har ryggen rank, når det er, vi laver planken og prøver at spænde op i lænden. Og for at lave den mere udfordrende del, så kan man komme op, dreje, og så får vi også noget balance og koordination med. Og selvfølgelig til hver side. Og vi siger 4, 3, 2, 1 og en pause. En 30 sekunders pause. Og fokus på åndedrættet. Dybe vejrtrækninger. Og pust helt ud. Gerne med spidsede læber. Og hvis man har brug for det, må man også godt komme op og sidde på knæene og trække vejret der. Vi kører igen om 3, 2, 1. Sidste 10 sekunder. Men flot, det er godt kæmpet. 5, 4, 3, 2, 1, og pause. Stærkt. Flot. Flot, flot, flot. Og vi får pusten igen. Fokus på de dybe vejrtrækninger. Pust langsomt ud. Og pust helt ud. Sidste 5 sekunder. Og vi siger 3, 2, 1. Og sidste sæt. Det er flot. Og det er helt okay, hvis det er, man fejler på sin sæt og har brug for at komme ned og have en pause. Så fortsætter man bare igen. Det er stærkt. Sidste 4, 3, 2, 1, og pause. Stærkt, flot. Vi får pusten igen. Og den næste øvelse, det er mavebøjninger, eller sit-ups, som nogen kalder dem. Så vi vender os om, så vi vejer på ryggen, og man får benene i, læner sig tilbage, tager armene bag hovedet og løfter op. Hvis man skal lave en lidt hårdere version, hvor man ikke kommer ned og får pausen, så kan man blive og kun komme ned, så det er lige før man rammer og op igen. Det kan være lidt udfordrende at holde balancen, når nogen har brug for har noget til at holde fødderne nede i jorden. Men vi tager dem, som de er. Og vi siger 3, 2, 1, 30 sekunder. Og vi siger 3, 2, 1, og en pause. Få pustet godt ud.
forbereder sig til næste sæt. Og vi går i gang om 5, 4, 3, 2, 1. Og vi kører. Og sidste 2, 1, og pause. Går det, Jeanette? Godt. Godt kæmpet. Vi forbereder os til sidste sæt. Og pustet godt ud. Og vi siger 5, 4, 3, 2, 1, og det kører. Og sidste 3, 2, 1, og pause. Vi får luften, og så kommer vi om på den anden side. Og tager en lille vægt hver. Den her øvelse, vi skal til nu, kan igen gøre sværere eller nemmere, alt efter hvor meget vægt man har i hånden. Den kræver lidt af balancen, så hvis man har lidt problemer med at holde balancen, så kan man tage en lidt lettere vægt til at starte med, og måske helt uden vægt, hvis man har brug for det. Den ser ud som følgende. Vi starter om 3, 2, 1. Man kommer op og sidder her på numsen, løfter benene, og så ud til siden med vægten. Og så kører vi 30 sekunder. Er du okay, Signe? Ja. Og jeg står det helt til at lige at komme ned og få en pause. Vi har i hvert fald pause om 5, 4, 3, 2, 1 og pause til. Det er godt kæmpet, sådan lidt. Og vi har 10 sekunder tilbage. Og vi siger 5, 4, 3, 2, 1. Og vi kører 30 sekunder. Næste sidste sæt. Halvdelen af tiden er allerede gået, Jeanette. Sidste 10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1, og pause. Flot. Sådan. Stærkt gået. Virkelig flot. Man forbereder sig til det sidste sæt. Og igen, hvis ikke man kan 30 sekunder, så er det helt okay lige at lægge vægten og få en lille pause, og så fortsætte igen. Det sker der intet ved. Det viser bare, at man er nået lige præcis sit max. Og vi tager ned for 10, 9,
8, 7, 6, og det er sidste sæt. 3, 2, 1, sidste sæt. Halvdelen af tiden er gået. Sidste 3, 2, 1. Sådan. Det I kan se her ved Jeanette, det er det perfekte eksempel på, når man har nået lige præcis sit maksimum, når man har lavet de 3x30 sekunder. Sådan er det rigtig godt, hvis man ligger. Og det er helt naturligt at blive forpustet, det skal man ikke være bange for. Er det jo klart, så vender vi rundt og tager den sidste maveøvelse. Og vi lægger den her vej. Og det er den, hvor vi løfter benene. Og du tager et ben ad gangen, og så tager jeg to. Så den øvelse, vi viser nu her, der ligger vi fladt ned på jorden. Og den lette version ser ud som således. Man løfter et enkelt ben ad gangen, men holder lænden i gulvet. Hvis man har problemer med det, kan man mase lidt imod med hænderne. Jeg viser den lidt mere udfordrende version, hvor man løfter begge ben. Og vi begynder om 3, 2, 1, og vi kører 30 sekunder. Og vi siger 5, 4, 3, 2, 1, og pause. Og man må gerne sætte sig op og få luften også, hvis man er nemmere ved at trække vejret. Man kan også sagtens blive liggende. Og vi siger 5, 4, 3, 2, 1. Næste sidste sæt. Og vi siger 5, 4, 3, 2, 1, og pausetid. Og igen, op og få luften og pusten. Pust godt ud. Og sug godt ind. Vi forbereder os på det sidste sæt, og så er det afsluttet for maveøvelserne. Og vi kører om 5 sekunder. 3, 2, 1. Og vi begynder sidste 30 sekunder. Og jeg siger 3, 2, 1, og nu. Det var de fire øvelser, vi havde for maven. Håber, I kunne mærke det.